frihed. Fuck, en god start på ugen. Skal du ikke vælge dig en af kigge ud her? Ja, klar. Prøv lige tjekke det. Den er klar. Er du klar? Ja. Ja, ned der. Ja, vi nåede kun lige smidt den anden i, så fik jeg den her på 12,5 kilo, som lige efterfølgende. Så den får også lige sin frihed. Længden. Ja, undskyld. Den anden, den var jo 119, og den her den er jo så 120, så den er faktisk en centimeter længere, men den er lidt tyndere i det. Så det er jo helt vildt. Men så nogle her, prøv at forestille dig, hvad de vejer om 3-4 måneder. Er du klar, Claus? Har det hele med her? Godt, så kommer den der. Den skal vi have med. Kom. Ja, sådan. Her på den anden side lidt. Fint lige, men selvfølgelig, jeg ved ikke hvor dybt den er, jeg har rendt. Måske ned på en 8 meter. Sådan. Du skulle måske have haft dykket. Måske. Nej, den skal nok gå ned. Sådan. Moin.